Pinkfoot Hammer. Pinkfoot Hammeren er decideret lavet til de kortnæbede gæs. Men man kan godt i en håndvending bruge det til blisgæs. Det der er med sådan et kald som det her, det er et decideret back pressure call. Back pressure, nu bruger jeg de amerikanske meget fine ord. Back pressure, det betyder jo bagtryk ind i kaldet. Og ved at få bagtryk ind i kaldet, der bruger jeg fingrene. Sådan et kald som denne her, der er der meget nødvendigt, at man kun lige holder den mellem tommel og pegefinger. Og de tre fingre her skal kunne arbejde. Det vil så sige, at man skal kunne gerne med sin lange mand presse det ned og nærmest lukke af for luftflådet igennem det her kald. Så får man en mærkbar anderledes lyd. Hvis jeg ikke gør det, så kommer denne her lyd. Hvis jeg lukker af for lyden, så I kan høre en helt anden lyd. Og det man siger med både blisgæs og kortnæbbet gæs, det er, at de jodler. Jodler, det vil så sige, at de ændrer den her tone meget hurtigt. Og man kan øve sig ved at ramme den dybe tone, lægge noget mere back pressure på og ramme den høje tone. Prøv at lægge mærke til, ved den dybe tone, der åbner jeg fingrene lidt. Så lukker jeg fingrene lidt, laver back pressure, bagtryk ind i kaldet. Og man kan øve sig lidt med at finjustere det, for det er meget nødvendigt, at man har den her finjustering ved at ligesom åbne og lukke det fingrene. Kan I høre, jeg øver mig med at gøre det lidt hurtigere og lidt hurtigere, fordi så rammer man den her, lige den her mellemtone. Det er meget nødvendigt. Det er bare om at øve sig. Det er ikke så svært. Husk back pressuren på det her kald der. Så sker det næsten automatisk, at man får de her lyde frem.